little bird told me the Mendozas are flying. Okay, the airport is just down the hill. Hvad? Nej, du kan ikke sove herovre, sgu. The Mendozas are down there. Cut that fence and get those guns. Nå, men det gik da meget godt taget alt i betragtning, synes jeg. Så vi har ikke helt glemt det. That's the Mendozas plane. It just left. Guns should be in the Husk kameraet, selvom det er på normal. Bare for en god ordens skyld. Så en chance. Når nu vi ikke havde noget at dræbe nogen og alt det der endnu. Ellers så kunne jeg godt lige prøve. Prøve lykken. Det var ikke så godt. More units. More guns coming your way, gang. A little bird told me the Mendozas are. Tilfald. Okay, the Tilfald. airport is just down the hill. Cut through the fence and. Nej, det var en speciel slags, og så form for det der, hvor det ikke brændte fast. The Mendozas are down Rock. there. Cut that fence and get those guns. Vok. Nej, de der med hvidt underlag. Nå, det hedder en kusine, star kusine eller sådan noget der stil. De er ikke så meget værd, siger mine forældre. The plane must have dropped off the guns for Mendoza. Hurry up, guys. Fordi de koger kød i stedet for at stege det, for eksempel, siger de. Jeg elsker det her våben. Det er åbenbart ikke herovre igen. Jeg gør, Benja. Ja, det var smart. Så du, eller hørte du, hvad der var? Ja, der var den der mini-shotgun. Bluff. Der kommer måske. Hey, careful. You got guards all over the place. Jeg smider ham op til dig, eller op til det her vantage point. Plejer det ikke at være fint med? Hey, shh, guard. Guard. Kommer ind ned i midten nu. Look, there's another guy. Det er over hos mig. Guard, stay back. Det er ikke så godt, der kommer en der også. Der kommer. Kommer nærmere ham der. Den har en ryggen så. Nu kommer ham den anden. Den kommer nærmere. Vent, Benja, vent. Ja, lige præcis. Så er ham den anden. Så skal du have nogle bodybags. Det skal jeg nemlig. Men lad os bare slive dem op først. Og der har været flere på mappet den her gang. Der er 11, vi skal fjerne tilbage. Jeg har allerede taget 3. Eller vi har noget. Bare spørg, skal. Hvad siger du? Time out, Benja. Time out. Katarina skulle bare et eller andet til. Så der var lige der på spotter. Be chill. Guard on patrol. Sådan der, Benja. Ja. Hvad skete der? Kom bare ved siden af. Jeg var røget med modigt. Modigt valg at træffe, Benja. Som bare om ved siden af. Ikke? Det er sjovt egentlig ikke. Ikke sikker, men lige før jeg næsten tror, at det er eneste, der ved, hvordan man stiller for denne her. Fordi når jeg går ind på nettet og kigger, der er en efter en, og hvordan man stiller for den, medmindre det er på den der før, hvor man er ubegrænset bodybags. Okay. Ej, det blev også mere besværligt for os, da vi ikke havde... Eller når man ikke har det. Så. Ikke om jeg synes, det er besværligt. Det kræver måske lige et par minutter, som jeg tænker arbejde over, hvor fanden ligger han. Ja, så skal man næsten dække den position. Ham kan du godt... Nej, vent. Så man der. Ja, lige præcis. Det var ham, jeg så. Be cool.
Pas på, hvor du lægger ham. Fuck, jeg fik ikke taget nogen bodybags. Det skulle da godt, jeg ikke fik skudt nogen. Hvor Benja, skal jeg slå ham med op? Har du flere på dig? Nej. Nå. Så vi er kun 3 tilbage. Så gider jeg ikke slå ham op for ham. Jeg er 3 plus det, jeg tager her. Det er 2. Der er 2 her. Så har du 3. Guard. It's a guard. Back off. De der 2 der, jeg lige har markeret, ikke? Dem skal vi have synkroniseret, når vi skyder. Ja, ja. Og så skal vi sørge for, at der ikke er nogen, der kan se. Hey, the body bag case is out. Nej, jeg lader lige en lige til dig. Okay. Ja, ellers til den er der nu for brug for den, vil jeg sige. Det er. Spørgsmålet, kan de se ham? Grimbanen har med hver gang lige så snart, når jeg bare flytter en. Så er det frem med et nyt magasin. Ja, jeg gør det samme. Kan de se ham, Benja? Det kan de godt, kan de ikke? Og ham der. Ja. Så de skulle lige ved at se dig. Er han stationær, eller hvad sker der? Ja. Det kan godt se lidt sådan ud, kunne det ikke? Wow, shit. Hej. Goddag her. Ellers så skal det være sådan noget med nu. Er der en, der plukker ham den du markerer. Og så plukker jeg de 2 der. Så skal jeg bare have min stående på auto. Så skal jeg shotgun ham, så han flyver i den anden retning. Ja, men det vil også bare være lidt med, hvis det så ikke lykkes. Ja, men din plan er altså også lidt risky. Du skal nå at smadre dem begge 2 samtidig med, at jeg smadrer ham her. Samtidig med ham, der stadig patruljerer rundt, han ikke ser mig, hvis vi ikke når nakken. Hvis jeg kommer over til dig nu, så kan vi lige se, hvor han er henne i hvert fald. Der er 8 tilbage på mappet. Jeg har fundet 3 foran. Du har 1 der. Ja, plus de 2, jeg har. Og 1 heroppe. Højst sandsynligt. Der er 3 der. Ham der skal man tage bag ved bilen samtidig med ham over på den anden side måske. Når du er derovre. Jeg vil have, du var over på den anden side. Ham jeg lige har markeret der, han går over bag den hvide bil, jeg markerer med laseren på et tidspunkt. På den anden side af det, han er nu. Der kunne man måske tage ham. Eller også skulle vi begge 2 hernede og tage ham samtidig med... hvor går han hen nu? Ja, der kunne man godt tage ham, kunne man ikke det? Han går over bag hækken. Nej, det gør han ikke. Han gik over foran hækken. Jeg prøver lige at studere ham deres bevægelsesmønster. Fordi måske kan vi få ham her. Ham kan de ikke se indenfra, tror jeg. Det kommer selvfølgelig an på, hvordan han flyver. Så ham der, han går der. Han har en chance at tage. Hvor går han hen nu? Han går ned bag nu. Fuck, så er jeg travlt. Bare han går helt ned. Hvis du lige nakker ham den gang, så tjekker jeg lige nu. Det gør han sgu. Så er spørgsmålet, Benja. Kan vi lade ham ligge her og spare en bodybag? Der er ikke flere, der patruljerer, er der det? Nej, det sidste er stationær. Jeg står lige ovenpå ham, indtil du er helt sikker. It's a guard. Back off. Ja, og så de 2. Hvordan vil du sige ham med, hvor langt de flyver, når du bruger den der shotgun der? Det kommer edderrød med an på, hvordan jeg rammer dem. Ja, du
skal næsten være på klodshold, for at komme til at It's a skyde. guard. Watch out. Godt og vel. Jeg sniger mig lige langs hegnet her. The guard. Back off. Skal jeg lige se. Ham der, han står der. Ja, hvad er der sgu? Og der. Hvad nu? Okay, til siden eller hvad? Åh. Hvad skal vi se? Højre. Højre. Siger du, skal? Nej, ikke set, det skal. Jo. Det er sådan lidt tricky lige nu, men jo, jeg skal nok... Ja. It's a guard. Stay alert. Nå, jeg fik en til, Benny. Nå, perfekt. Men jeg var nødt til at bruge en bodybag på. Sådan fik du ham der står over hjørnet, eller hvad? Ja. Må der være, hvis du kommer herover så, ikke? Ja. Og nakker ham her, jeg er markeret, så nakker jeg de to andre. Okay, og du har et hurtigt automatvåben. Som er uddæmpet og alt det der. Ja, prøv lige en gang. Lad os lige mødes en gang. Det er nok den, jeg kan ikke huske, den du har, den er hurtigere. Hvor hurtigt skyder din? Prøv at skyde. Hvor er det? Der er noget, så. Prøv at skyde. Det er sgu svært at afgøre. Jeg tror, det er sådan nogenlunde lige. Så hvad gør vi? Don't let the guard. Look, it's another guard. Så skal jeg bare lige finde ud af, hvor jeg kan stille mig uden at blive opdaget af nogle af dem. Ja, så stadig få dem sådan cirka på linje. Jeg kan få dem Det her. er farligt. Ja, jeg får dem her. Okay, og ham der, han står der. Skal jeg ikke snige mig over i mellemgangen, og så tage ham derfra? Det er mere sikkert. Fordi sådan en. Guard, stay back. Hvem skyder først? Det Samtidig. Det var samtidig selvfølgelig. Wow. gør det samtidig. Jeg står ikke her, jeg går lige over på den anden side. Stil dig bag hans bil. Ja, lige nøjagtigt. Det der, det var et rigtig skidt sted. Skal lige se, han er der. Okay, hvis jeg sigter, så kan jeg tage ham. Hvor er den der? Der kan de sgu ikke se noget hovedfilm. Nå, er du klar? Jeg skal lige, fordi jeg tager ham i ryggen, det er sikrest. Hovedet det flytter, så kræfter min ikke. Pas på. Dårligt tidspunkt at klø i sit øje. Okay, Jeg vil Yes. sætte den på spray på ham. ja okay. Hvis du var en nærlæg, at du ikke rammer i første. Klar. På 3 eller på nu? Nu. Okay, 1, 2, 3, nu! Teamwork, du. Ja, dem du har kan vi godt lægge ham her og flytter, jeg skulle for en sikkerheds skyld. Som en god idé. Og så mangler vi 3. Det er så her. Guard, stay quiet. Den lidt mere risky. Den er mere risky, den er ikke lige så tricky, vil jeg sige. Hey, hey. Guard. Nej, jeg har planke for det, så jeg ikke kan finde ham. Vent lige her en gang. Jeg er lige over lige om på den anden side, så jeg kan ikke dem alle. Ja, jeg står og spejder. Der er en. Ej, jeg kan ikke markere. Jo, det gik sgu lige. Jeg skulle lige til at brokke mig, og jeg ikke kunne markere dem på den her afstand. Jeg kommer op her. Jo, sådan der. Så der er mig lige. 2 af dem der. Jeg har fundet ham. Hvorfor er perfekt? Spørgsmål. Så når han lige rykker sådan en gris. Jeg vil se, der er en, der går ovenpå nu, tror jeg. Den er bare, vi kan ikke nakke ham deroppe. Nej, jeg ved det godt. Det er lige så meget for at studere deres mønster. Ham der, han går nu. Hvor går han hen? Hey, check the guard. Hey, watch out. It's a guard. Kan vi godt stå der uden at blive spottet? Guard on patrol. Hey, check the guard. Guard. Står en der. Hvis du nakker ham til for... på noget. Jeg skulle til at sige, lad os lige vente og se, hvordan de går og hvor de står og sådan noget. Fordi hvis ham Look out. til højre herover markerer... Ham der flytter sig nu. Guard. Ja. Careful. Jeg skulle lige til at sige, hvis han flytter sig, og den anden kommer herover, så kan vi faktisk Hey, check the tage guard. dem. Så står de imellem lastbilerne nemlig. Men som jeg siger, lad os lige studere en gang. Skifter lidt her. Guard. Watch out. Guard. Nu går han. Hvor går han hen? Han går herover, så går han ud mod os.
næste er, kan Hey, du watch mærke... out, it's a guard. Wait. Så får vi et problem nu her. This is the correct hangar. Back those guns and get ready to bring them back up to the van. Benja. Judging by the amount of bodies, this is the gear we are after. Shit. Det var en chance. Den gav på det. Vi er nødt til at tage chancer i det her spil. Så er der ham til Destroy the venstre, weapons så er or ham get til them højre. up to the van. Jeg kan ikke få det ordentligt skud. Jo, nu. Er du klar? Ja. 1, 2, 3, nu. Perfekt, mand. For satan, Benja. The longer it takes, the more cops are gonna show up. Det er professionelt arbejde, det her. Det er det sgu. Og vi fik endelig streamet det. Others coming near it. They don't even need Kan du så gemme det? Ja, ja. Det kan jeg godt. Jeg kan uploade det til YouTube. Fedt, mand. Jeg kan enten på Twitch, der er der noget, der hedder export, så exporter den til YouTube. Lækkert. Nice. Det lykkedes før, men alligevel det skulle aldrig lykkes sådan rigtigt at få det på bevis. At det kan lade sig gøre for os. Kan du huske, at det hedder filter close? Ja, vi skulle forklare dem hvordan. Ja, og det er bare ikke at komme ud til, der ikke er lidt support, så prøve at udføre egen teorier om, hvordan det Nu flytter han. Nu flytter han, så nu tager jeg ham. Og man bare sidder og siger, nej, ikke flytte ham. Det er bedre lige at studere, fordi de kommer over tilbage igen, altså. Ja, det er præcis. Det er bedre lige at se, hvad der sker, altså. Kan du se det, nej, han er på. Og hvad hvis jeg skulle måske? Kan du se, hvad skal han skal hyldes. Ja, helt sikkert. Ja. Jeg har ellers lige opgraderet det for dig. Nej, jeg har ikke nogen technician skills. Ej, nu kæft. Jeg har skills, men kun lige nok til, at de går ned og bliver 65% mere lydløs. Så de genstarter ikke af sig selv sådan noget lort. Rigtig, jeg har ikke lys på den her. Alt med A, under A, alt med B, foran C, D og E, foran F og inden G. Jeg har slet ikke lagt mærke til det, hvor du begyndte at synge. Det var Alt måske med sådan, at A, man ramte den, og så bare være mega nede og sidde fast. foran C, D og E, foran F og inden G. H, I, J, K, L, M, hvad er hvor, hvem er hvem? O, P, Q, R, I, Q og R, S, T står foran U og V. X, Y, Z, Nej, du rykker den vel bare ligger der gang. Jo, foran U, det er let at forstå. Nat, den kommer. Altså, hvor er den fucking gaffetruck, når man har brug for den? Ja. Eller de 2 ekstra personer, man skal bruge efter alt deres sted. Så skal vi lige se, når man ikke kan bruge Dallas og Hoxton, sådan, eller er det Houston? Hoxton. Damn, kan. Hold da. Og inden G. Jeg skal lige mishandle dem lidt. Og RST står foran. Hvad er han ikke Mike så? Nej. Det er svært, når man er død, Benja. Jeg forstår altså ikke, hvorfor det er, der er 2 laserpoint på denne her. Er der det? Ja, jeg ved ikke, om du kan se det her, ikke? Hvor du er. Lige bag dig. Nu rykker jeg ikke på musen, kan du se der? Så nu trykker jeg igen. Ja. Prøv lige at stille dig under lyset. Under lyset. Ja, herovre der er noget lys. Længere tilbage. Du skal helt ind under lyset, så jeg kan se dit våben. Ja, jeg er helt ind under. Det er så fint. Prøv at trykke. What the fuck? Skal jeg prøve at screenshot det til dig? Det var godt. Så tager den anden på.
Sådan der. Skal jeg sende det til dig efter, når vi er færdige, så at sige. Der var alligevel ikke mange forsøg, der skulle tage. Nej. Nå, der er det mig som taber. Jeg har ikke engang huske, hvad vi skal efter den her. FBI-kontoret. Nej, det er rigtigt. Der er ikke nogen af os, der er close. Jo, du er. Jeg er god. Nej, vi skal bare lige flytte nogle tasker. Jeg kan huske det, da jeg var fysisk, du var gået til technician her. Ja. Hvad? Er I klar, Egon? Nellige. Nok. Fuck, Benjamin Amner kom ud af min bog. Eller Pikachu kom ud af mit spil. Jeg har fundet min gamle Gameboy fra. Ja. Så jeg havde et spil, der hedder Pokémon Silver. Jeg ved ikke, hvor meget Pokémon du har været interesseret i. Men der er en legendarisk Pokémon i Silver, der hedder Lugia. Den er også med i en af Pokémon-filmene. Det er den, der er på det her spil. Det er Silver-udgaven, ikke? Og det spil, det har jeg en eller anden grund aldrig kunne save. Hver gang jeg har savet, så har den skrevet save complete. Så har jeg slukket spillet og taget det ud af Gameboyen og sat det i igen, når jeg skulle spille det næste gang. Og så har det været slettet. Ja, jeg har fået det løst. Jeg har fundet ud af, hvad det er, der er galt. Nej, der sidder et batteri inde i spillet. Det batteri, det har simpelthen været dødt. Og så så jeg en video på YouTube om, hvordan man skifter det. Normalt ville man jo bare købe et nyt, men altså, det kan man jo ikke mere. Det kan der skal batteri til for at huske det. Ja, de burde lave et eller andet, der kunne uden, ikke? Altså, memory card, det kan jo nu. Nå, inden vi starter, skal jeg lige over godnat. Faktisk. Det kan siges meget enkelt. Godnat. Nå, 2 sekunder. Lucky for us, someone in the Mendoza cartel gave up info that they're being investigated by the FBI. So all we need to do is hit the local FBI office handling the cartel to get the data. And yes, I know, out of the frying pan, into the fire. Skal du bare give din sagsbehandler besked? Siger du bare til hende, at du holder fri så lang tid? Ja. Lad os se. Jo, tak. Ja, jeg kan sgu også stangen, skal. Hvad? Det var ikke.
Hvorfor sagde de ikke det med det samme? Hvad fanden skal jeg egentlig tage med? Det ved jeg ikke, du skal primært ikke rigtig være med, altså. Lige præcis. Altså, jeg har en jammer, Futility og Doctor Bag og Armor Bag. Det eneste, der kan være bare lidt nyttigt, det er jo jammeren. Siger du skal? Hvordan? Hvad? Du skal heller ikke kigge på noget, du skal kigge på indersiden af din egen bog. Det kan godt være, det er kedeligt, men du skal sove, så må du drømme eller noget. Det må du prøve. Hvor meget giver den der tommelfingerklipper der? I concealment? Ja. Jeg har den på 29, normalt så giver den 27. Knockdown chance, der er den mellem 150 og 270, og damage mellem 30 og 90. Giver den, hvis jeg tager den på. Giver 6. Jeg har altså ikke brugt den fingerspidsklipperen der. Jeg har altså ikke brug for nu. Nu skal jeg lige se. Jeg skal have mine grupper med. Så tager jeg bare min bue, fordi det er den, jeg har, der giver mindst. Det er grupperen, jeg skal bruge. Og så eventuelt skal jeg tage kastestjerner eller spyd. Så tager jeg sgu kastestjerner. Og så en tandbørste. Og vende. Og så en tandbørste. This is an FBI branch office, so you really want to be quiet. We're in the lion's den. First step, get inside. Og så går jeg ind og tjekker... Ui! Hvad er det nu, der hedder evidence rum? Ja, vent nu lidt, ikke? Nej, jeg har ikke tænkt mig at åbne den, men jeg har bare tænkt mig at gå Guard, they shoot the movie over there. Jamen, vent nu lidt med at komme ind, det var mere det, men... Guard, back off. Nej, du to skulle da lige så lav som mig. Watch out, camera. Og vi kan godt slå folk ihjel her, hvis det bliver nødvendigt. Hey, watch out, it's a guard. We're after the server. Stay out of view, guys. Cameras and Må han godt guards. flytte så snart ham der. Han står mig i vejen, tak. Øj, 1, 2, 3, pose på. Nu vil jeg prøve. Jeg Kom skal ind. ikke bruge dit bord. Jeg tror, det er en god idé. God dag igen. Og kamera der også. Watch out, guard. Look out, guard. Guard, camera.
gør mig heller ikke så meget. Jeg skal bare lige have de her vagter afluret, så at sige. Hvor fanden i helvede de har tænkt sig at gå hen, og hvornår de gør det. Den er sgu heller ikke herovre. Nå, så den er ikke kantinen. Så er den over i den anden ende, ja. Jeg har fundet den. Jeg skal bare lige derover. Kæft, hvor er der mange vagter! Ej, der er kun 5 vagter, mand. Ej, ja, men de vælger da alle sammen at holde fagligt møde heroppe. Så hvis det er, så kan jeg da tørne lidt ud i dem. Ja, gør det stille og roligt. Bare vær sikker på det, du laver. Det var det, jeg siger. Nej, nej. All good here. Ej! Kan du Gamer, ja. Ah, fuck mig. Bingo. Så har vi da også ude pages. Ja, jo. Nej, det er en tilbage. Og jeg skulle bruge tiden til at fjerne ham her imens. Der er 2 vagter tilbage. Fjerner altså det hurtigt ham her i mellemtiden. Se ham deroppe, hvor den sidste. Det bekymrer mig lidt. Løb, Benja, løb, Benja, løb, Benja. Nå. Nej, noget jeg ikke, mand. Restart. Is that UHQ? We got nothing but static on this side. Der var altså lige kamera, det jeg ikke havde set. Ah, det er noget min pager ellers at stoppe til at starte med, eller jamme. Now Hector tells me we need... You're going into the Hornets. Ja. This is an FBI auxiliary office. The Hornets nest. Ja, der er stadig kun 5. God, stay Og vi kan quiet. stadig godt tøjne ud i dem, hvis det er. Så må vi håbe, der er lige så godt evidence, eller... Den ligger det rigtig godt. Hvor lå den? Jeg så den ikke. Så ja, kamera. Åh, lige der. Okay, good. Let's find that Så er den server spottet. room. Mark the computer. Log me in Det ligger and også deal okay. with this. Vi kan bare lige se, at de holder fagligt møde igen. Så går tørne lidt ud i den. Husk at lægge mærke til kameraerne. Nu er jeg rimelig meget fucked up, ja. Jeg har taget en. Bare for info. Nej, hvor ikke herovre. Der kommer 2 over mod dig. Check it. Got eyes on us. Guard. Jeg har taget 2. Der er nogle beviser, der er pis. Pas på, Benja. Guard, stay back. Problemet er, at jeg er fanget lige nu, Men det er også okay. tror jeg. Bare du kan spotte, hvad der er spot og så videre. Hey, check out the guard. Så vi har 2 pages tilbage. Small Og jeg har ikke flere bodybags. Er der kamera herinde overhovedet? Nej, godt. Hvad siger du, skal? Hey, it's just Der er to guard. hernede. Det er 2 pages. Jeg har ikke nogen bodybags tilbage. Okay, du har alle 3 noget sej. Den ene går ud, Benja. Ja, Er det muligt? det er så heldigt. Det kom. Super. Jeg er ved at hacke computeren. Had a hell of a sneeze. Der er en på vej op. All right, I'm in. Hold on. Skal vi ikke gemme den sidste bare for en sikkerheds skyld? Det sidste? Nej, det er to. Ja, det var det, jeg mente. Spørgsmål, der ligger bare ham herude, skal jeg ikke? Det er jo bare et godt sted, så de ikke kan se ham ud igennem. There's a 210-sec alarm Okay, den ligger skide godt. Get to them and cut the wire. Hold nu kæft, det var ikke fordi du skulle lukke den igen, din idiot. Du må ikke tage chancer, Benja. Now, cut the other Den one. her, den er så skide god. Det var mig. Jeg troede lige, det var mig. Det går ikke helt ud til mig, gør det vel? Det tror jeg sgu ikke. Så smider den bare bag en af deres bil. Bliver du stående? Nej, hvad så han? Nej. Nå, men jeg har ikke den der udskydning. Okay. Hvad fanden så han? Digital eyes. Aner ikke. No, it's all cool on this side.
didn't hear anything. Det må du godt lige fortælle mig, hvis du kan se et eller andet her. It's a guard. Watch it. Der kommer en. Nej, pak ham her, pak ham. Nej, så dort. Jeg gamer. Nej, kameraet så, han blev alarmeret. Det ved jeg godt, hvad han så, men ham den anden ved jeg sgu ikke, hvad så. Han så i røven af dig. Nej. Ham den sidste her, han så, at det der skab der, det var åbent. Jeg havde ikke købt den dengang, jeg har ikke brugt den den eneste gang nu. Nej, det tænkte jeg egentlig også på, efter jeg havde købt. This is an FBI branch office, so you really want to be quiet. We're in the lion's den. First step, get inside. Kan de? They shoot a movie over there. Ham der kan heller ikke lide os. Hvad? We're after the server. Stay out of view, guys. Cameras and guards. Sådan noget lort. Det kan vi godt droppe igen. Det var da utroligt, det skal være svært for os at frame. Eller tror jeg lige i starten af den der. Første bane, ja. Nej. Now Hector tells me we need to hit the Mendozas themselves for the FBI temp off. This is an FBI branch office, so you really want to be quiet. We're in the lion's den. First step, get inside. Camera. Check out the digital eyes. Be cool. Good, you're inside. Now, locate the server room. Watch out. CCTV. Jeg kender dem jo dårligt nok, skal jeg. Look, there's another guard. Guard, stay quiet. Okay, det er ikke her. Jeg har fundet det. Meget snakker lige nu. That's the door, but don't open it yet. We need to disable the alarm. Jeg fandt Hold on a rummet. second. Skal jeg lukke den der? Nej. Ingen muskant. Det er jo ligesom mine meget af de er jo to forskellige verden. Det kender jeg alt for godt. Give me a sec here. Be cool. Som også en helt anden verden, de er jo sådan nogle fine mennesker. Så i forhold til mig, så er det. Hey, watch out. It's a guard. Don't alert the guard. Okay, I have access. There's 2 GenSec alarm boxes we need to disable. I'll lock them for you. Camera over there. Nå, var der nogle hivier? Nej, jeg er ikke gamer, Luke. Nå, så damer jeg. Okay, igen her. One down, one to go. Lad os tage den på et andet tidspunkt, når jeg sidder og streamer, skal. Check it. They got eyes on us. Nej, du ser mig ikke. Fuck. Oh. Gas. Camera. Der er faglig møde hernede konstant. Jamen, det er meget godt, fordi jeg skal bruge den her. Careful. Guard. Jeg kan godt tænke mig at komme ind i bevisrummet snart. Så lad mig dog være. For helvede, Benja, du må ikke gøre sådan noget, når jeg står med ryggen til alt muligt. Kæft, man der står. Jeg tror ikke, der er noget i bevisrummet, efter man har restart. Alarm on that door is Okay. off. Get inside now. Niks. Nej, der er dog Big Lock Expert. Aha. Så har det taget de der 20 sekunder. Now, there's only one more door between us and the server. Jeg skulle lige kigge til at drille den op. Der er nok været lidt dumt. Just get the server clear of its housing and take it to the van. Don't fuck up now. You're almost there.
bare jamme nu, så bare sløver alt, hvad du kunne. Jamen, det er ikke sjovt. Skal jeg for sjov skulle skyde det der kamera? Nej, så hvis man lige ser. Jamen, så har vi 4 pages, altså. Ja, ja. Up til. Look, Og it's lige another der. guy. Jam. Jeg trækker dem lige væk. Hvad fanden vil du gøre det? Det er kamera. Careful. Nå. Jeg synes da ikke, de plejede at vokse over døren var åben, gjorde de det? Nej. Det var sådan bare noget nyt. Enten det, eller også så han dig, eller andet. Jeg ved ikke. Okay. Samle jer lige om mig som fluer med nylagt lort. Ej, jeg skal ikke være tårn og kigge på den. Nej, okay. Jeg kommer bare ud med serveren. Fuck, den knækker på stedet. Ja. Nu lå sådan noget, mens det ikke kom med. Ah, nej, jeg har serveren på ryggen og det ene. Ja, lige præcis. Jeg er klar til at skyde den herfra. Ej, jeg er lige i fjeset, mand. På dig? Så er alt jo i skønne orden, men ja. Well, I guess the whole keep a low profile. Hvem kigger ovenpå? Nå, på spillet. Nå. Nej, det vil jo sige mig. Nå. Så er det godt gammelt banktights. Bank here holds all the Mendoza capital north of the border. Der er ikke noget, vi skal bruge. Walk right by their blood money every day. Hidden in plain sight, Hector says. At least 100 million in black. Skal vi storme, Benja? Sneak in, watch for cameras. Det får sgu ikke så meget ud af. Er du sådan... Ej, hvor er du underlig at gøre det? Nej. Okay, time to burn some money. Benja? Ja. Det var ikke nogen kompliment. Min skægstub skal jeg Yeah, let's do this. prøve lige at gøre det væk af med en anden fyr. Du skulle have sagt noget andet, Benja. Det der med at vibrere. Som om, at der er noget statisk over eller sådan noget. Nej, Ja. der er der stadig. Se, En, der har en, Ja, sagde så nu fik jeg stød. gjorde du? en elektrisk tiltrækningskraft. Nå, okay. Godt, Benja. Hey, bankmanager. Og ikke noget kamera. Proceed rest. On down. Hvis du åbner den der, så har han kigget lidt. Take hostages. Så, Don't be more careful coming in. Så jeg jammer den her op. jeg synes. Eller skal jeg bruge den op? Der er ikke noget kamera. All's well. Jeg synes op til dig, så er det spørgsmålet, om de kan høre det. Remember to keep bystanders Den er 65% silent. Husk på page. them off. Ja, jeg er i gang med page. Nå. Okay, det er jo 115 sekunder. Det gider jeg sgu ikke vente på. Netop. Rykker jeg lige ham der. Andre. Så er den slået fra. Kom nu lidt på. Follow me. Det er en gris, Benja. Der var ikke nogen af os, der tog billedet med. Ja, god dag igen. Jeg står egentlig i hjørnet der. Der. Ikke fortalt. Ja. Okay, great. I've got that thing to the vault door. Jeg rømmer heldig ikke lige noget at lave den med kasten. Nej. Ham. Ja, ham. Ja, men det her er ikke. Get down. How about you get down? Må lige strippe sammen i første omgang. Så jeg har likvideret en af vagterne. Kan du ikke komme Først. med, han bruger? Ikke nu. Der kommer en til civil. Ja, der står en vagt. Han går nu. Lie down. Civilians can do a lot of good for you, as long as you got Nej, Benja. Du er ikke professionel. Ved du hvad, ham gider jeg ikke gøre noget ved. Der er alligevel ikke flere, der kommer ud. Er der ikke? Nej, jeg har fået de 2 mennesker, der var med på rundt nu. Plejer det ikke at være 3? Jeg mener, det plejer at være 2.
Men så må vi være hurtige. Hvis det er 3. Det er vores speciale. Ja, være hurtig. God joke. Lige nu der skal vi bare have noget tålmodighed. Hvad? Fucking long time. Tålmodighed? Picklock. Og lockpick. Og der er kun én vagt, som kan finde. Den kommer der. Lige det jeg ventede på. Jo. Nej. Jo, Page. Jo. Jo, det var også fint nok. Jeg troede, du mente James. Det behøver du ikke. Der har vi har 4, vi har 8 strips. Vi ser om ikke vi kan få et overblik over mange civile der her. 1, 2, 3, 4... Ja, for satan. Der er ikke flere. 1, 2, 3, 4, 5. 6 indtil videre. Ja. Hvad er planen? Okay. Skal vi jamme, eller går vi bare? Okay, så lad os gå nu. Down on the ground. Okay. Front leading rest. Everybody don't move. Nå, det gør jeg ikke. Jeg er flere på det væk. Ja, det siger du. Smid drill og start det for satan. Så vil jeg gå i gang med min hoppe. Du skyder civile. Nice. Now start her up. Here we go. We should be through in a couple of minutes. Or do you want to live? Nå, dårlig stil. Så er jeg i gang med at lede efter pakker. Du skal lige åbne en ATM først. Nå, har du ikke nogen? Jeg havde jo kun en. Nej. Move one more time and it'll be your last. Du har 2 strips på dig, Benja. Hvorfor har du ikke gjort nytte af dem? Det gør de jo. You kill civilians like this, and we're gonna lose all our cash to pay cleaner costs. Hvad? Der var ved at se mig. Jeg ved ikke. Strips nu de 2. Det er bare det, når jeg står derovre, så siger det nu, der Eat that dirt. 99%. Ja, for er der ikke nogen civile her? Nå, det var de der pakker der. Nå, for mange på den. Den er lidt forbi. Ja, det var bare et spørgsmål, hvor så man. En, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, de skal også have 7 kastestjerner, de der ruder der. Hvad er det for et underlige fetish, de har med tallet 7? Ja, men ikke for bankrøver. Ej, hvor fanden var det nu, jeg så den, mand? Det ved jeg sgu da ikke. Det ved jeg da heller ikke. Til sydlandet. Nej, åbenbart ikke. Au. Registreres. Okay, døren skal kun have 1 for at gå i stykker.
fanden så jeg den lortepakke henne? Jeg ved ikke, jeg øver mig ikke at kaste med kastestjerner. Hvor er den pakke? Den er så sat med den der. Altså, hvad er det for en trukke? Hold da kæft, min kastestjerne ikke glitcher. Den kører hen ad jorden lige her. Kan du ikke se det? Foran mig her. Hvad var der? Jeg skulle også lige så for at skyde. Nå. Se om den gør det igen. Hvor satte den så? Den gjorde det, da jeg satte den i et billede, hvis jeg prøver det. Men nu ligger de bare. Så ingen skidt, når jeg skyder på den. Det er stadig ikke. Det var rimelig spooky, det der. Hvad? Det er jo webcam begyndt lige at blinke frem. Der er nogen, der holder øje med dig, du gamle. Åbenbart. Det er panserne. Hvor vender jeg? Nå, knaller han med damen, eller hvad laver han? Jeg ved ikke, men jeg håber ikke, dit webcam peger mod sengen, men jeg. Hvis der er folk, der holder øje med dig. Fuck den. Så gider jeg ikke ud med efter. Det er meget godt at have, når man bruger de kaste ting, ikke? Og så have laserpoint på sin båd. Ja, det er det. Det er ikke helt nøjagtigt, men det er rigtigt nok, det hjælper fandme. Hvis man sigter lidt højere end laserprikken, så... Hvor mange kort til at være der? Opening. De der run der. 3. 4. Okay, Hector wants us to record this. So first, set Og up en the kastestjerne. camera. Nej. Jeg tager den, den vender på den her. Near the drill. They'll hear it. Den skal være lov. Nej, min fløj tilbage til mig. Den gjorde. Wow, det gjorde min også der. Jeg den der også igen. Jeg tror slet ikke, det er meningen, men du får lov til at kaste noget igennem. Nej, men du kan da godt skyde igennem den. Jo jo. Der er en pil så. Så du det? Jeg valgte mig om igen. Hvor vinder jeg? Op bilerne så skal fast der. Sætter jeg mig lige mellem P og Q. Typisk. En S'er, lige S'er. Ja. Det er det, der hedder dårlig underholdning, det her. Så prøver jeg på. En rundt op på billederne. Så var der ikke noget vindue der. Nej, har der også meget vindue med den. Mange af dem. Hvad fanden skal jeg så lave de sidste minut her? Ja, det er lidt smart. Ej, ja. Nå. Så fandme noget godt ud. Her når man lige bare køber sådan et kort i. Så er der bare sådan et spillekort i skærmen. Ja, med min kastestjerne. Det ser altså også godt ud. Okay, glitch. Når Nå. jeg kaster mit kort og rammer en af de her computerskærme her, der kan rykke sig. Så rammer den. Og her der satte den sig fast. Men vi er andre, så rammer den, og så sætter den sig fast i bordet. Nå, okay.
egentlig at sidde fast. Sådan der. Den opgave, der var, Benja, jeg tror, de har fjernet den. Men det var, at man satte sig herinde, indtil hver en øre, det var brændt. Det var faktisk ikke brændt længere, når man får fjerne kamera. Jeg tror også, det var det, de mente. Skal vi skøde? Ja. Jeg åbner lige den der. Au, for satan. Jeg vil sige, det er altså noget en kasteteknik, så man bare kan sætte kortspil fast af. I alt muligt. Nej, det må du synes. Hvad så? Fingre? Ja, hvad så? Skal du næsten til at... Klar? Får det igennem? Nej, kan du ikke se, det sætter sig sådan flat? Jo. Så tror du godt nok. Der er så nogle billeder med det. Yes, lad os komme afsted. Mine sætter sig. Ja, men det gør mine også, hvis jeg gør det sådan på siden af, men hvis jeg gør det lige på, så er det sådan ligesom om man bare slikker på den ene side, så bare klasker op på. Så kom lige ud. Hvad? Kom ud. Ah, Lad os prøve. Hold lige på. Ja. Gør det lille også? Ja, det gør. Kan du ikke se det derudefra? Nej, prøv igen. Der kunne du sgu godt se. Kan du se det nu? Ja. Hector got the footage. I'm told he laughed long and hard. And now the FBI looks impossibly incompetent, which takes a lot of heat off of us. Great work. The FBI and the Mendozas are now scrambling. They are weakened but not dead. We need to see to that later. We will be in touch. I am pleased with this outcome. Om det var det værre, Benja, for vi fandt ud af, at vi stadig kan stå der. Ja, ja. Hey, jeg skal leve.